Okay, velkommen til. I dag skal vi kigge på noget ret vildt. En komplet ombygning. Ikke af et hus eller en bygning, men af et helt sportsligt økosystem. Vi dykker simpelthen ned i forskningen for at finde ud af, hvordan vi kan redesigne dansk cykling, så vi for alvor kan udvikle kvindelige talenter i verdensklasse. Og det her handler altså ikke om småjusteringer. Det handler om at tegne et helt nyt fundament. Lad os lige starte med et tal, der rammer ret hårdt. 43%. Tænk lige over det. Det er andelen af piger, der engang så sig selv som sporty, men som dropper ud af sporten efter de er færdige med folkeskolen. Det er jo ikke bare en statistik. Det er et kæmpestort symptom på et system, der simpelthen taber potentiale på gulvet. Og det er kernen i det problem, vi skal have løst. Og her ser vi jo så det store dilemma. På den ene side har vi potentialet, altså en ren guldåre af talent, der bare venter på at blive opdaget. Vi ser jo allerede internationale topresultater, og interessen for sporten vokser. Men på den anden side, der har vi et system, der er som et utæt rør, hvor alle de her talenter siver ud længe før vi overhovedet får øje på dem. Det er den kløft, vi skal have bygget bro over. Okay, så lad os dykke ned i det. Her er køreplanen for i dag. Først så zoomer vi ind på potentialet og problemet for at forstå, hvorfor systemet er så utæt, som det er. Derefter ser vi på, hvordan vi kan bygge et helt nyt fundament. Et, der er baseret på retfærdighed, ikke bare på ligestilling. Så kigger vi på frafaldet og på, hvordan vi kan fastholde talenterne. Og til sidst, så samler vi alle trådene i en ny, samlet strategisk retning, der forhåbentlig kan forme fremtidens kvindecykling i Danmark. Altså, det her høje frafald, som vi startede med, det er ikke bare en masse individuelle valg. Slet ikke. Forskningen viser faktisk, at det er en helt forudsigelig konsekvens af det økosystem, vi har i dag. Man kan kalde det en utæt pipeline, hvor talenterne siver ud langt før de overhovedet er i nærheden af at nå deres fulde potentiale. Og her kan I virkelig se, hvor stort problemet er. De her data viser et kønsgab på hele 24% i holdsport. Altså, mens 7 ud af 10 drenge er med, så er det under halvdelen af pigerne. Og det her gab, det bliver desværre bare større og større op gennem teenageårene. For når selve fundamentet er utæt, så hjælper det jo ikke noget bare at lappe lidt på facaden. Vi er nødt til at grave dybere og simpelthen gentænke de helt grundlæggende principper, som hele systemet er bygget på. Og det kræver altså et fundamentalt skift i vores måde at tænke på. Forskningen peger på en helt afgørende forskel. Prøv lige at forestille dig 2 ryttere. Ligestilling, altså equality, det er at give dem begge to den præcis samme cykel. Men retfærdighed, equity, det er at give dem hver især en cykel, der passer til lige præcis deres krop og deres behov, så de begge har den allerbedste chance for at nå målstregen. Og det er lige præcis her, nøglen ligger. Det betyder jo så, at vi bliver nødt til at smide den der gamle one-size-fits-all-model på porten. I stedet for at tvinge kvindelige atleter ned i en model, der oprindeligt er skabt til mænd, så skal vi designe et system, der rent faktisk tager højde for alt det, der gør dem unikke. Lige fra deres biologiske udvikling til deres behov for psykologisk tryghed. Okay, så lad os grave ned i det helt store spørgsmål. Hvorfor i alverden er det, at så mange talentfulde piger simpelthen forlader sporten, især i de sårbare teenageår? Hvad er det helt præcist i miljøet, der skubber dem væk? Forskningen er faktisk ret klar her. Det skyldes ikke manglende motivation. Overhovedet ikke. Det er en fuldstændig rationel reaktion på den modstand og den friktion, de møder i miljøet. De vælger ikke sporten fra. De vælger et utrygt eller måske bare et irrelevant miljø fra. Forestil dig lige at træde ind i et miljø, hvor du hele tiden føler dig bedømt, hvor din selvtillid langsomt, men sikkert bliver brudt ned af negative oplevelser, hvor du føler dig utilpas i din egen krop i omklædningsrummet, og hvor presset for at præstere fuldstændig overskygger glæden ved sporten. Det er desværre virkeligheden for rigtig mange unge piger, og når miljøet føles utrygt, jamen så trækker de sig. Hvem kan egentlig bebrejde dem for det? Og det, der er virkelig interessant her, er jo, hvordan det her visualiserer problemet. Kig lige på, hvordan kurven bare styrtdykker i de sene teenageår. Lige præcis i den fase, hvor talentudviklingen for alvor skulle tage fart, der har vi allerede mistet halvdelen af pigerne. Det er jo en talentkrise, der udspiller sig lige for øjnene af os. Og det her bringer os direkte til kernen i hele det her redesign, nemlig den erkendelse, at talent ikke bare er noget, man finder. Det er noget, der bliver skabt og næret af selve systemet. Det er arkitekturen, der afgør, om et talent overhovedet kan få lov til at gro. Forskningen peger på 4 massive barrierer, der nærmest er bygget ind i sportens DNA. For det første, en kultur, hvor cykelrytter i over 100 år har været synonym med mænd. For det andet, en pay-to-play-model, hvor det simpelthen koster kassen at være med dyrt udstyr
og lange rejser. For det tredje, et uigennemsigtigt system, hvor mange beslutninger bliver truffet bag lukkede døre. Og for det fjerde, en udvælgelse, der alt for ofte bare afhænger af en enkelt træners mavefornemmelse. Og det her leder os hen til et ret kritisk paradoks, for det er simpelthen ikke nok bare at tilføje flere kvinder til systemet. Hvis de ikke får reel indflydelse, så kan effekten helt udeblive, eller i værste fald endda blive negativ. For målet er ikke bare at give kvinder en plads ved bordet. Målet er at give dem en stemme, der rent faktisk bliver hørt. Det handler om at integrere dem i selve maskinrummet, der hvor beslutningerne bliver truffet. Og forskningen viser, at når det sker, så skaber det ikke kun bedre resultater for kvinderne, nej, det løfter faktisk hele organisationen. Okay, så hvordan omsætter vi så al den her viden til en helt konkret strategi for dansk cykling? Hvad er de første helt afgørende skridt, vi skal tage? Jamen, forskningen giver os faktisk en ret klar køreplan med 6 afgørende skridt. Vi skal investere i viden, så vi forstår kvindelige atleter bedre. Vi skal bygge et system, der er baseret på retfærdighed. Vi skal skabe en sikker bro, der kan bære dem fra junior til elite. Vi skal systematisk have udryddet den her usunde dømmekultur. Vi skal skabe miljøer, hvor man kan trives som menneske og ikke kun som atlet. Og så skal vi have tålmodighed, altså droppe den tidlige risikable selektion og give talenterne tid til at blomstre. Og det her er måske den allervigtigste pointe af dem alle. Det her er ikke en checkliste med en række projekter. Det er et strategisk valg. Det kræver en langsigtet forpligtelse til at ændre sportens fundamentale struktur og kultur helt fra bunden. Så vi har set beviserne, vi har set principperne, og vi har set en plan for et system, der rent faktisk kan frigøre det fulde potentiale hos kvindelige atleter. Et system, der ikke taber 43% på gulvet. Så det spørgsmål, der står tilbage, handler ikke længere om viden. Det handler om vilje. Vi ved, hvad der skal til. Spørgsmålet er, tør vi?